kom bare ind fra den ene side, og så tippede jeg mod den anden side, så kom der mere ind, og så lå jeg der. Lønnersaladsen, det er en salas, hvor du bygger din egen båd, og så skal man også have lavet sin egen pagaj ud af naturmaterialer. Du må ikke bruge noget udstyr, der har batteri eller kører på elektricitet. Det skal være godt gedigen håndværk. Og så sejler du fra Lyngby til Rødved. Der er generelt to gængse måder, hvorpå spejderne laver deres båd. Nogle bygger sådan en skeletbåd, som vi kalder den, som er sådan noget, der ligner en typisk kano, og så lægger de en præsending ud over. De andre de laver det, vi kalder en pølsebåd, hvor man af granrisen laver 2 eller 3 pølser, hvor man så presser præsendingen rundt om bagefter. Så det er sådan de to mest almindelige bådtyper. Udfordringen det er at lave den så hurtigt som muligt og så godt som muligt. En vinder, det tror jeg, hvis den kan sejle. Takten i løbet er, at når man starter fra Lyngby Mølle, så går det ned ad Mølleåen 7,5 km med 5 overbæringer. Spejderne sejler typisk enten 1 eller 2 på båden. Nogle enkelte af klasserne er det tilladt at være endnu flere på båden. Det fedeste, ikke? At man føler, at man har gjort det helt selv. Man har gjort alt selv. Man har selv lavet båden, man har selv lavet padlen, man har selv padlet med den her fucking tunge ting hele vejen. Det går meget fint. Det er sådan lidt hårdt, men altså, vi har da klaret dem 2 overbæringer nu, så det er rigtig dejligt.